Ej, en frisyr. Godmorgen og velkommen til min video. Jeg prøvede lige at rydde lidt op i det første klip. Bare glæder bare resten af det her lort. Så det lader vi bare være med at filme. Jeg vlogger i dag, og det er egentlig fordi, at i går var nok verdens værste dag for mig i lang tid. I går var fars dag, og jeg var så deprimeret. Jeg lå seriøst i min seng, på min sofa faktisk, hele dagen. Jeg græd også som en lille baby af og til. Det er ikke sjovt, jeg smiler af det, jeg tror bare, det er for ligesom sådan at prøve at komme en lille smule ovenpå. Så i dag tænkte jeg, at jeg vil vlogge. Hvor er min ørering henne? Why do I not have any earrings? Okay, jeg har ikke nogen ørering med herhjemme, tror jeg. Don't like that. Yay, jeg fandt dem. De var under alt det rod på bordet, og fuck, det er dirty. Fars dag for mig, det er altid en herremærkelig dag, fordi hvis I har fulgt med, så ved I jo, at jeg ikke har kontakt til min far. Så det er bare sådan det der med lidt at skulle hylde og fejre sin far, hvor jeg bare sådan der, hvor fuck er min far henne? Hvorfor er han der ikke for mig-agtigt? Jeg synes altid, det er mega, mega underlig dag. Og sådan i går, der var jeg bare sådan lidt halvked af det i forvejen, og så bare blev mindet om sådan der, ej, det er fars dag i dag, der var jeg bare sådan, bare ikke kom op af det hul, jeg havde gravet mig selv ned i. Og jeg føler mig også nogle gange sådan lidt skyldig i forhold til, at der er nogen, der sidder derude, der rent faktisk har mistet sin far til sygdom eller ulykker eller alt muligt andet. Og sådan det der med, min far, han er her stadig. Han bor vitterligt i den samme by som min mor, men jeg har bare ikke kontakt til ham, og det synes jeg bare sådan er helt vildt unfair på en eller anden måde, at jeg så brokker mig i forhold til andre, men han er der jo bare alligevel ikke. Så jeg er fars dag, det er bare sådan fucking mærkelig dag, så jeg havde bare en lortedag i går. Jeg endte med at tage herhjemme i går aftes, og så sov jeg her. Så i dag, jeg skal faktisk ind til byen lige om lidt. Nu har jeg snakket ret meget til at starte med. Klokken den er 8:30 om morgenen. Jeg skal ind og holde møde med mit management og så med Trygfonden, fordi jeg skal holde et oplæg i Haderslev om det her med at være sårbar og sådan noget, så det er egentlig lidt sjovt i forhold til, at jeg lige har haft en dårlig dag. Men jeg skal i gang nu, fordi jeg tror faktisk ikke, jeg når. Jeg har lige ligget i 45 minutter og lige skrevet et oplæg færdigt, som jeg skal lave på Trygfonden. Jeg kan godt mærke, at jeg er vitterligt ved at skide i bukserne over, at jeg skal stå og snakke for folk igen. Jeg siger ja til det, hver gang jeg bliver spurgt, men jeg hader jo simpelthen mit liv så meget, hver gang inden jeg skal gøre det. Jeg synes, det er fucking nøjeren. Men i og med, at oplægget handler om det her med at være sårbar, så burde det måske være okay. Jeg kan vel godt bare sige til folk, at jeg ved at skide i bukserne. Seriøst. Altså, jeg ved ikke, om det er en bums eller et mygstik eller hvad det er. Jeg har fået sådan en prik her, og den klør lidt. Jeg skal afsted. Nu! Jeg synes altså, at det lugter lidt, hvis jeg har hård en arme. Jamen, det gør det jo tit. Det kan du tit gøre, når man har meget hård en arme, så tror jeg, at sveden sætter sig mere i det. Ja. Altså, jeg synes slet ikke, det ser grimt ud, når så er Jada stod der og så lækker ud, og sådan, så er jeg bare sådan fedt, mand. Hej, hej. Jeg har lige sat mig hos mit management. Hello. Vi har lige holdt et godt møde, vil jeg sige. Nu skal jeg lige sidde og sådan øve det der oplæg. Eller foredrag, eller hvad fanden det er, som jeg skal holde for at trykke for den. Jeg skal lige se, hvor lang tid det tager. Nu får jeg ikke mere. Det tog så lang tid, så det er jo ikke så lang tid. Men jeg har jo også siddet og læst lidt op. Når jeg står på en scene, så kommer det nok til at gå lidt langsommere. Jeg stoppede lige op for at finde mit kamera, og der er seriøst lige sket noget af det, jeg har det aller sværest ved i hele verden. Jeg har lige kvast en snegl. Jeg kom til at træde på en snegl, og så maste den og splattede ud under min fod. Der er noget, jeg bare ikke kan klare, så det snegl. Jeg ved det, det kunne brække mig lige nu. Og jeg vil bare vise min koldskål. Jeg er på vej hjem nu. Jeg har lige været til møde inden ved mit management og siddet derinde og arbejdet. Det var bare mega rart lige at være omkring nogle mennesker nu, hvor jeg bare havde en kæmpe, kæmpe tudedag i går. Så det var skønt. Nu skal jeg hjem, og jeg tror, jeg vil have fat i min symaskine. Okay. Jeg er hjemme, og nu skal I se. Jeg har hældet min symaskine hjemme hos min mor for noget tid siden. Jeg har ikke lige fået den brugt, og jeg har i virkeligheden stort set nærmest aldrig brugt. Men det skal jeg nu. Jeg skal bare lige finde det, der skal syes. Jeg har for det første en kjole her, som er i stykker, og i virkeligheden kunne blive smidt ud. Den syr jeg først, for lige at øve mig. Men hvis I har set en af mine tidligere videoer, så vil I vide, at jeg fik den her kjole hjem fra Naked på et tidspunkt, og jeg synes jo, den er så smuk, men den er lidt for stor, så jeg må prøve at sy den ind. Ej, jeg ved ikke, hvad jeg laver. I don't know how to do this. Og sådan, jeg ved bare, at det sikkert ikke er særlig godt, men jeg vil faktisk gerne bruge den i morgen. Jeg skal nemlig til Stockholm i morgen, midsommerfest. Og der ved jeg ikke helt, hvad man har på, men jeg føler godt, man kunne have den her på. So now I'm gonna be a syrske for a day. Jeg købte den her symaskine, der gik i gymnasiet, tror jeg, fordi jeg fik en eller anden sindssyg idé om, at jeg skulle begynde at sy. Jeg ved ikke engang, hvordan den skal vende, altså. Det fik jeg aldrig gjort.
Ej, der er lige noget, der går op for mig. Ej! Jeg er jo sådan en idiot, jeg kan ikke engang syne. Fordi jeg mangler en pedal. Jeg ringer lige til min mor. Hej, Nina. Hej, mor. Hej, så søde. Der er lige gået noget meget dumt op for mig. Hej, hvad nu da? Jeg skulle til at sy, men jeg har ikke den der pedal. Nå, for helvede. Hvor er den? Det er da et godt spørgsmål. Ej, hvor irriterende lige med din. Ja. Moin. Gud, hvor irriterende! Det har selvfølgelig stået på min to-do-liste i 100 år, at jeg skulle sy. Nå, no. Not today. Altså, jeg vil også sige, at det har virkelig været en ork for mig at skulle tage mig sammen til det her syprojekt. Og nu har jeg endelig taget mig sammen og har tid til det. Jeg ved godt, det ikke er verdens undergang, men altså, for helvede. Nå, i stedet for, så æder jeg noget koldskål. Jeg er sulten, og jeg tror, jeg bliver sur, hvis jeg ikke snart får noget at spise. Jeg får nok besøg i aften. Og jeg tror, vi skal grille, fordi hvis I ikke har fulgt med, har jeg overhovedet nævnt det på YouTube, så har jeg jo købt en grill. Vitterligt verdens bedste køb i lang tid for mig. Den kostede 289 kroner i Harald Nyborg. Det er en gasgrill, som man skal bare købe gas til. Og seriøst, jeg siger jer, jeg har aldrig prøvet noget så fantastisk. Skulle den her have været rustet inden? Bør omrystes, ja tak skal jeg have. Det er jo lidt for sent nu, ikke? Jeg snakkede vitterligt i telefon med mor tidligere, der var sådan... Den gule koldskål, det er noget tyndt tjask. Og jeg var sådan, ja, fuck det der. Hun havde ret. Hvorfor har ens mor altid ret? Fuck, den er tynd, den her koldskål. Jeg har da aldrig set noget lignende. Skriv lige en kommentar med, om I er team, der knuser sine kammerjunker, eller putter dem i hele. Jeg er helt sikkert en hel pige. Hvorfor er det, jeg ikke kan modtage opkald? Jeg bliver vitterligt syg i hovedet. Der er dårlig stemning nu, tror jeg. Nummer du ringer til er optaget. Nummer du ringer til er så jeg har fucking ikke tålmodighed til min lortetelefon. Altså, jeg kan ikke engang sende en besked lige nu. Hvis jeg skal lave et opkald, så skal jeg gå hele vejen herind. Nu er der dårlig stemning. Er I klar? Hej. Ja? Din telefon, ja. Ja. Det er sindssygt. Jeg har ringet 9 gange, man. Har du ringet 9 gange? Jamen, den blev ved med at være sådan voicemail, og så kunne jeg heller ikke ringe dig op. Jeg bliver selv sindssyg. Mor havde virkelig ret. Det var en sindssygt tynd koldskål, så er den jo ikke blevet kold endnu. Og de der kammerjunker, de blev bare helt smattet sådan her. Frygteligt, jeg kan godt lide, når de er sådan lidt crispy. Åh. Oh. Kan se min lækre kælder? Det er jo slet ikke uhyggeligt. Den her, den skal jeg have med til en enkelt overnatning. Meget måske. Og så skal jeg lige sende noget, jeg har haft tøj til selv. Jeg sælger stadig ting inde på min trend sales, men det er meget begrænset, hvad der lige er tilbage. Den her er lige blevet solgt. Så altså, jeg er egentlig bare ved sådan lige at sælge ud af resten af tingene. Sådan. Lige nu er jeg simpelthen i gang med den ene overspringshandling efter den anden, fordi der er ikke rigtig noget, jeg har lyst til. Men jeg tænker lige at få pakket til i morgen. Altså, jeg skal til sådan en midsommerfest. I Sverige i hvert fald. Så jeg skal jo have noget tøj med til det. Og jeg føler, at midsommer, det er sådan lyse, flowy kjoler. Så vi må se, hvad jeg har. Den, som jeg ville have syet. Okay, jeg tænker, at jeg tager den med. Det er bare sådan der, hvis der er en, der bare lige hiver ned. Altså, så er der boobies til alle. Nu har jeg godt nok en top på, ikke? Men hvis jeg nu også bare tager en eller anden bandeau på indenunder, så hvis der er nogen, der hiver ned. This is a little bit off. Min option number 2. Jeg føler faktisk kun, at jeg har 2 options. Okay, den tager jeg lige på. Det er den her. Altså, jeg har næsten lige vist de her 2 kjoler i en vlog. Hold on. Den ene, det er de her sko, de glitrer. Og den anden option, det er de her. Så kommer jeg til at have lille blomsterkrans i håret. Her kan I se shoe options. This is very cute. This is also very cute. Åh, her er et outfit. Status er, at jeg føler mig sådan semi-useless til at pakke. Altså, jeg har jo simpelthen fundet... Hold op, det er skævt. Jeg har fundet så meget tøj frem, som jeg aldrig kommer til at få brugt. Jeg fik at vide, at vi skulle have bikini med, så pt. Har jeg... Jeg har 1 baddragt, 3 bikinier, men den ene bikini har 3 underdele. Jeg ved ikke engang, hvad jeg gider ved. Oh well, oh well, oh well. Hvid t-shirt. Så har jeg taget sådan et strippet lille cute shorts og skjortesæt. Et par hvide bukser. En lille hvid kjole. 2 hvide toppe. Og en grøn nederdel. Så har jeg en kjole, som jeg måske vil have på. Brun sæt fra Anna Briands kollektion med farven. En kjole. En hvid top. Undertøj. Hvide indershorts. 1 taske. 2 taske. Så har jeg lige taget et lille sort sæt. Så har jeg taget sådan noget cover-up med, man kan have ud over sit badetøj. Alt badetøj. Forskellige solbriller, hårklemme. Hold kæft, hvor har jeg meget med. Det blev frygteligt at pakke ud. Så har jeg sko. Endnu et par sko. Flip-flops. Whoops. Jeg har fået besøg af the secret man in my life.
Jeg slog mig. Vi endte ikke med at grille i dag, fordi der var det her fiskefars halløj på tilbud, så vi laver fiskefrikadeller og pastasalat. Det er sådan lidt en random ret. Så vil jeg også lige ved at skære noget frugt til dessert. Se her, feta. Men I skal ikke snydes for lige at se min grill alligevel. Altså, det er jo simpelthen bare så hyggeligt. Jeg ved til gengæld ikke lige, hvad der er sket herude. Hvorfor der er så beskidt. Kom lige. Nå, de har været oppe og lavet et eller andet med den der. Med denne her? Med den der lift. Det var da helt vildt irriterende. Det der var der ikke før, var det? Nej, det ved jeg ikke hvad. Umuligt, jeg skulle kravle på den der. Du skal ikke gå ind med de der stømmer nu. Sådan her, hold da op, den er blevet dirty. Sådan her ser den ud nede i, og den er seriøst skudsgave til mig. 389 kroner, I love it. Sådan her endte min tallerken med at se ud. Delicious. Iste er jo simpelthen det eneste, vi lever af. Vi skal se Fast and Furious, vi er nået til 4'eren. Vi burde nok have været udenfor at rulle på rulleskøjter, men det her er også hyggeligt. Sina har simpelthen gået rundt hele dagen med et mærke, der krasser ind på ryggen. Hvad laver du nu? Du skal ikke op med min rygsæk. Du ved godt, du skal hjælpe mig nu. Nej. Jeg skal jo til Sverige i morgen, så jeg vil gerne have lidt selvbruner på. Jeg bruger den her fra Evi Technology. Den fugter helt sindssygt godt. Jeg vil sige, det er ikke den mørkeste selvbruner i verden, men jeg synes faktisk, den ikke er rigtig, rigtig pæn. Specielt hvis man tager to lag på, men det ved jeg ikke, om jeg overgår. Du skal komme og hjælpe. Jeg kan ikke tage min ryg selv. Men jeg bruger altid en handske. Altså, den er sindssygt sådan drøg i brug. Der er kommet selvbruner på. Man kan ikke se det, fordi den er gennemsigtig fantastisk. Tusind tak, fordi I havde lyst til at se med i den her video. Se med i næste video, fordi det er nemlig fra min tur til Sverige om midsommerfest. Hej!